Jeg dræbte den anden, jeg dræbte den. En tilbage, en tilbage, her. Åh, oh, jeg skød godt. Jeg kan lige få ham. Au, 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 au. Jakob. En. Hun er op for den. Nej. Rest. Bare en af, en af rest. Rest. Fuck, jeg skød på den der. Støtten elimination, støtten elimination. Er det tænkt? Jeg er nødt til at heal, jeg healer. Det er mig, der får ikke engang har fået healer på. Fuck, det er bare gay og bare bones, man. Jeg har ikke nogen match. Det er så gay at bag. Tvang, tvang, amen, amen, amen. Mom, can you get your fingers?